fordi du valgte Hufflepuffs Quidditch hold. Vi vil gerne have dig forberedt til din første kamp, så vi starter med lidt træning. Værsgo, vores hold glæder sig til at møde dig. Welcome, Preece. Glæder mig at møde dig. Jeg er en af Hufflepuffs angribere. Denne kollegieudfordring handler kun om, hvordan man afleverer trumleren. Denne udfordring handler udelukkende om det at aflevere trumleren. Dine tre angribere kommer til at flyve en V-formation. Og mellem hver angriber vil du se en magisk ring. Disse ringe skifter mellem farven gul og grøn. Angriberne skal aflevere trumleren frem og tilbage gennem ringen, mens de er grønne. Kommer man forbi ringen, eller afleverer trumleren gennem en gul ring, bliver ringen grøn, og en tidsstraf vil blive pålagt. Hej, det er Cedric, du hører. For at aflevere trumleren skal du trykke på action-knappen. Brug cluster-knappen for at retningsbestemme din aflevering. Du har slået kollegierekorden.